Ja, jeg er lidt nervøs. Det var lidt svært at sove i nat. Hej, jeg hedder Johanne, og jeg kommer fra Aarhus. Den sang, jeg stiller op med, hedder Når du mangler mig mindst. Og den handler om den her følelse af, at hvis kærlighed skal kunne vokse, så bliver man nødt til at blive sat fri. Kan du bedre lide det her? Ja, meget bedre. Virkelig meget bedre. Den handler ikke om noget specifikt forhold for mig. I hvert fald slet ikke den kæreste, jeg har lige nu. Men mere om sådan en... En følelse, man altid kan opleve at have, at man kan blive lidt kvalt eller omklamret, og at man har brug for at blive sat fri og kunne være sig selv og mærke sig selv i kærlighederne. Jeg har skrevet sangen specielt til i aften, og jeg glæder mig rigtig meget til at få hvad jeg tror bliver en helt fantastisk oplevelse.